hvor tror I, de lander hen? Altså, nu har vi ligesom 11 kampe at vurdere den på. Og det var, altså, efter nedsablingen mod FC Midtjylland, så får de altså point igen. Jamen, det er fint. Skal jeg starte med at svare, hvor de ender hen? Jamen, vi er under 8. Det er 8 eller derunder, tror jeg trods alt. Men det, jeg synes, der er vildt, de har lavet 17 point. Jeg sad lige og kiggede på, hvad har gennemsnittet for en 11. plads været i sidste 10 sæsoner? Det er 26,3 point. Det vil sige, den første nedrykker har lavet 26,3 snit. Det er bare derover. Det vil sige, at de mangler kun 10, hvis det snit det holder. Ja, de senere år har det dog været i midten. Og de senere år har tiden, så selvfølgelig du skal op i midten af 30'erne, men de er trods alt halvvejs på en tredjedel af tiden. Det er dog, de er kommet godt fra land, synes jeg. Men du tror stadigvæk, de ender på 8? Jeg tror stadig, de kommer derned i bund 8, ja. Hvad siger du, Stig? Jamen, jeg siger også, at der rammer et eller andet, der rammer dem nu her, når vi kommer ind på de her baner, som vi ser i dag også. Altså, nu var det jo selvfølgelig vanvittig regn, men når vi kommer her ind til vintermåneden, hvor det bliver nogle triste baner at spille på, de der gutter der, nogle af dem har 2 eller 3 jobs, så jeg ved ikke hvad. Altså, det kommer til at ramme dem som en boomerang på et tidspunkt. De rider på en bølge af eufori nu. De er svære at spille mod, de gør det godt, men de har også stadigvæk nogle redskaber, som kan gøre, at det kan godt være, at de ikke bare ender dernede alligevel, som Benjamin siger. Men jeg har også på fornemmelsen, at det kommer den vej der til at gå den vej, men Quincy Antipas, som igen bliver ved, det er en spiller, som alle Superliga-klubber, måske lige med undtagelse af FCK, han vil måske passe ind til. Og så har de har 3 spillere, der står for, jamen, ja, de har lavet 17 mål, men de 3 spillere, jeg ved godt, at en, der laver en assist, og så en, der scorer, kan godt være det samme mål. Men de 3 spillere, Martin Thomsen og Wilsom og så Antipas, det er langt op i 20'erne. Så de 3 står altså for at kreere det, der sker. Og det gør de altså godt, og de kommer altså frem over isen. Og så længe de har kræfterne og overskud til at gøre det, jamen så bliver det svære her med at gøre, men kommer vi ind i de her vintermåneder, hvor det virkelig sætter sig i dem, fordi at de har alt muligt andet, de skal se til. Og når de så kommer ind, nu fik de godt nok et 5-1 nederlag mod FC Midtjylland, og så tænker man, okay, hvad så nu op i Aalborg? Men så går de op og henter lidt overrasker endnu en gang. Men er det ikke også derfor, jeg tror faktisk, der sidder nogen der på Hobro-egnen og sådan, synes, at det ikke er helt fair, at vi alligevel sådan, vi vil gerne døbe dem lidt. Altså, det er jo lidt det, de har sagt her i starten af sæsonen, ikke? At der nærmest har været benzin for dem. Det har været, at hele den danske fodboldverden ligesom har sagt, at I kan jo lige så godt pakke sammen, I får ikke så et fint øvrigt. Jo, og sådan vil det jo altid være. Det er jo en del af drivkraften for alle os, som der har været en del af topfodbold. Det har jo været, at der er nogen, der har stået og peget fingre af os og sagt, nej, prøv at høre, de er ikke gode nok. Og det er helt sikkert det er en slags benzin, som du selv er inde på. Og ja, jeg tror på, at den start, som de har fået, betyder så meget. Altså også, hvis det er sådan, du kigger på de spillere, som de henter. Altså, Quincy Antipas er da genialt hentet. Hvorfor skulle de ikke også kunne gøre det? Nu får de en pæn slat penge, sandsynligvis, som de kan gå ud og hente nogle spillere for. Hvorfor skulle de ikke også kunne hente 1 eller 2 rigtige spillere her i vinterperioden? Og der tror jeg så på, hvis det er sådan, at det sker, at de får de 2 rigtige spillere til en hårdt arbejdende trup, som er spændt rigtig, rigtig godt sammen, så tror jeg ikke på, at de kommer ned i ryggens far. Det skal være kort, Morten. Jeg gør det kort. Jeg vil bare sige, hvis ikke de havde haft deres 17 point nu, så ville jeg sgu være bekymret for dem. Altså, magien er gået af. De har ikke vundet i 5 kampe, og jeg kan godt frygte, som Stig siger, hårdt program, der kommer nu. Det kan godt blive hårdt for dem, men de har 17 point. De har 17 point, og det, jeg hører sige, det er, at de nok falder sådan, drysser lidt ned, men ikke i nærheden af nedrykning.